Hej med jer. Om kort tid så ses vi på Metalskolen til Akademiugen. Jeg hedder Bibi, og jeg skal lave en workshop med jer. Det handler om verdensmål, og det handler om at sparke gang i den grønne omstilling på din arbejdsplads. Det er vigtigt at sige, at bæredygtig omstilling er ikke en tilskuersport. Vi skal også have kollegaerne med og lave nogle handlefællesskaber. Klimakrisens alvor taget i betragtning, så kan vi ikke vente på, at der bliver oprettet formelle kanaler til at håndtere alt det arbejde, som ligger i at gøre en arbejdsplads bæredygtig. Der er derimod brug for, at vi alle bliver aktivister på arbejdspladsen. At samle og styrke fællesskabet på arbejdspladsen er nemlig nøglen til at skabe forandring, der rykker. Det er jo jer, der er i maskinrummet. Det er jer, som kender arbejdsgangen bedst. Det skal I spille på denne her workshop. Formålet er, at I får kendskab til verdensmålene, bliver inspireret, udveksler viden og erfaring med andre, og I får de store grønne briller på og ser mulighederne i den grønne omstilling. Målet er at bruge verdensmålene som løftestang og skabe forbedringer på jeres arbejdsplads. I skal finde jeres sag, jeres knæspark, og lægge en plan for, hvad I vil, og gå tilbage på arbejdspladsen og sætte i gang. Inden du kommer på Metalskolen i Jørlunde, så har jeg 3 opgaver til dig. Og bare rolig, det er små opgaver. Nummer 1. Du skal undersøge, hvad dine virksomheder har committet sig til af verdensmål. For mange steder bliver der allerede arbejdet med verdensmål, CSR-politikker eller ESG'er, og desværre når det sjældent helt ned til os, der arbejder i maskinrummet, og det er lige det, vi skal have ændret på. Så tjek din virksomheds hjemmeside og se, hvad det er, de siger, at de gør. Nummer 2. Stik en finger i jorden. Undersøg også, hvad synes at fylde mest som en udfordring, et problem eller måske et ønske, en drøm blandt dine kollegaer lige nu. Og nummer 3. I skal downloade en app på jeres mobiltelefoner. Appen hedder Verdensmål. Den skal vi nemlig bruge, når vi mødes på skolen. Så, jeg glæder mig vildt meget til at se jer alle sammen i det levende laboratorium, uge 45 på Metalskolen. Vi ses. Hej.